et fast tidspunkt, hvor han ligesom skal være oppe og være klar og sådan. Og det er også det, Bo Støtte kunne hjælpe ham med. Det var derfor, vi også henviste ham, for det vil Martin rigtig gerne prøve i hvert fald. Men jeg har ikke hørt noget fra den henvisning, og Martin har heller ikke hørt noget. Så vi undrede os lidt over, hvor... Jamen, vi var faktisk ude ved ham i sidste måned. Nå. Og vi havde jo hans oplysninger i forhold til det henvisningsskema, du lavede, hvor vi skrev til ham dagen før, at vi kommer i morgen, når klokken er 12. Og vi var derude, og vi bankede på, og vi ringede på, og vi ringede os til hans telefon og skrev en sms til ham, at nu var vi her. Men ja, der var ikke nogen kontakt, der var ikke nogen, der åbnede. Vi ventede alligevel et kvarters tid. Okay. Ja. Det har han ikke sagt noget om. Det plejer I ikke lige at give besked om, sådan. Så har I kunne handle på det. Nej, vi tænker jo, at Martin er et voksen menneske, så man kan sige, at hvis han også rigtig gerne vil have det her, den her bostøtte her, og føler, at det kunne gavne ham, så bliver han også nødt til at vise noget, noget initiativ den vej. Ja, og jeg forstår, hvad du siger, men det er jo det, han har svært ved. Og det er ligesom derfor, at vi også prøver at hjælpe ham den vej med at sige, at han gerne vil prøve det her bostøtte og forsøge, om det kunne være en løsning. Og nu er han jo inde i en dårlig periode, så kan det jo være sværere ligesom at tage teten og se lige... Ja, og det er jo lige det, du siger med den dårlige periode. Det er jo det, der kommer lidt i klinch i forhold til, altså bostøtte, de hænger ikke på træerne. Der er rigtig mange, der gerne vil have dem. Ja. Og hvis vi skal vente 3, 4, 5, ja, det aner vi jo ikke, måneder på, at vi faktisk kan få lov til at komme ind i hans hjem. Så synes jeg, vurderer vi lidt i teamet, at så går den her funktion lidt af bostøtten væk, fordi vi har ikke ressourcer, og vi har ikke midler til at vente måske flere måneder på, at vi faktisk kan påbegynde det her arbejde, og vi faktisk kan gøre nogle fremskridt i Martins liv. Altså, du kan jo altid henvise ham igen jo. Altså, så er han selvfølgelig bagerst i køen jo, fordi der er også andre, der gerne til. Ja, for vi har jo ventet lang tid i forvejen. Det ville jo være lidt ærgerligt, hvis han skulle starte forfra igen. Ja, men det kunne godt være, at du vurderede nogle måneder, eller så var i sin gode periode, så er du meget velkommen til at henvise ham igen. Og så kan vi jo tage sagen op igen, men så ryger han selvfølgelig bagerst i køen. Fordi der er også andre, der står og har akut brug for hende. Jo, jeg bliver bare forstående over for, at bostaden er ikke både for de gode og de dårlige borgere. I må jo have andre, der har angst og har svært ved at komme ud af døren, der alligevel får bevilget en bostøtte, hvor relationsarbejde tager tid. Ja, og måske er det, der gør, at de ligesom kommer ovenpå igen, og ikke de har andet netværk, så jeg forstår ikke lige det. Og vi har også andre borgere, der er dårlige, det er slet ikke det. Men vi har ligesom en hovedregel, den har vi haft mange år, det er sådan en, vi ligesom plejer at køre efter, og sige, at men de første par gange, og i hvert fald det første møde med den her borger, der blev borgeren selv nødt til at vise noget initiativ over for os, og vise, at vedkommende faktisk gerne vil det, og på en eller anden måde er klar til at modtage en eller anden form for hjælp. Og så kan vi vurdere der og se, hvor stor hjælpen er. Men hvis han ikke engang kan gå ud af sin dør, og han ikke engang kan åbne hoveddøren for os, så er der godt nok lang vej for os, og det har vi simpelthen ikke ressourcer til. Der er så mange, der har brug for en bostøtte. Så hvad er det, du vil have, Martin skal gøre nu? Jeg vil gerne have, at Martin han selv tager noget initiativ og viser, at han på en eller anden måde er klar til at modtage den her hjælp. Og det er ikke fordi, vi forlanger, at vi skal komme op i hans lejlighed, og vi skal være der i flere timer. Men det, at han for eksempel kan gå ned og åbne døren for os, og vi kan gå ind, og vi kan sidde og snakke, om det så bare i 10 minutter første dag, det er så fint. Men hvis ikke engang vi kan komme ind i lejligheden, så er det simpelthen for lang vej. Så hvis Emina for eksempel hjalp Martin med kontakten og tog dig ud, så I kunne komme ud og lave den her, jeg tænker, at vi stadigvæk laver en vung, når det er, altså ja, det er det, der skal være, ja, en forvægning. Og det bliver der også svært, at man ikke kan se om, så kan lave en vung. Ja, det er klart. Ja. Men hvad hvis Emina, som har en okay god kontakt, tog med, vil det være... Nej, det vil ikke være nok, fordi det er også, sidder vi jo også, det har vi jo også mange, mange, meget erfaring med fra tidligere. At hvis der så er, der er en jobformidler eller en anden person, der kender Martin bedre med, og hvad så næste gang, når vi skal derud alene, så har det en stor tendens til, at så vil vedkommende ikke åbne, fordi så er trygheden lige pludselig væk, og det kan vi simpelthen ikke spille vores tid eller vores ressourcer på. Så det du siger, det er, at Martin, som er svært psykisk plaget af angst og depression lige nu, selv skal kontakte dig? Ja, og det er også okay. Altså, han må også gerne skrive en sms. Det kan jo også være lidt overvældende at skulle ringe til os. Så han er velkommen til at lægge en sms, så er det i hvert fald en kontakt, men det skal være for ham af. Ja, det gør nok også lidt uforstømt. Du har jo også et ansvar. Du er jo hans socialrådgiver i Voksen Social, som jeg er i ressourceforløb. Du har jo også et ansvar for at hjælpe ham, når han har det svært. Jeg synes ikke, du kan forlange, at så dårlige mennesker selv skal tage kontakt til dig.
Jamen, det er noget, vi altid har plejet at sige, det har vi altid gjort, at de på borgerne bliver selv nødt til at vise noget kontakt. Og jeg har jo prøvet. Så alle de borgere, der er sårbare, de kan ikke få hjælp, fordi de ikke selv kan tage kontakten. Man kan sige, hvis ikke man kan finde ud af at skrive en sms til os, når man ikke lige kan åbne døren eller åbne brevsprækken, altså så er man simpelthen for dårlig til at få hjælp, og det har vi ikke ressourcer til. Det er godt nok uforstående overfor. Det må jeg ærligt sige. Ja, men det er sådan det er, fordi ellers så har vi set tidligere, at simpelthen så bliver det, at vi sætter en bostøtte på, og så kommer den derud, og så bliver det sat i værk med jeres hjælp, og så lige så snart, at der ikke er en tryghedsperson længere, så falder det helt fra hinanden, og så er vi faktisk nødt til at stoppe. Og så har vi måske brugt 4 måneder på noget, der har været fuldstændig spild, mens der sidder en anden borger, som faktisk rigtig, rigtig gerne vil det her. Det kan vi jo ikke forudindtage. Nej, altså man kan sige, at med mine 20 års erfaring her i faget. Ja, men man kan sige, nu har jeg jo faktisk 20 års erfaring inden for det her område, og jeg begynder at have en vis kendskab til forskellige borgere, og jeg kan jo godt se, at hvis Martin han ikke engang kan åbne døren, der svarer os på en besked, hvor han faktisk ikke engang skal se os i øjnene, så er der simpelthen for lang vej hen til, at han skal kunne have en bostøtte. Og altså man kan sige, og Marianne, du kender jo også godt lovgivningen, og det er jo ikke første gang, vi har siddet her i den her situation. Nej. Vi sad jo også nogle år siden med en anden borger, som faktisk mindede rigtig, rigtig meget om Martin, og meget skrøbeligt. Et skrøbeligt menneske. Og du skal måske også passe på med ikke at tage de her borgere alt for personligt og tage dem alt for meget ind under huden. Jeg tager dem.